du kan putte din juice, altså skrald den først, ikke? Jo, okay. Og så juice den, eller skære det ud i firkanter og lave det til isterninger og sådan noget. Eller brug det som hudpleje. Det er sjovt. Ikke? Det er nemlig sjovt, og det er meget lækkert, meget sundt. Det står foran Naturlig Høst, som er mit første skud på stammen af en god gammeldags økologisk gårdbutik og kolonialforretning. Hvor vi sælger alt i økologisk frugt og grønt og et væld af koloniale varer. Så det er her, vi er. Mit hjerte, varen. Hvornår startede du det her projekt, og hvorfor? Jamen, vi åbnede i slut september 2022. Så snart et år, i virkeligheden. Og jeg kommer selv fra landet, fra en lille by op i Nordsjælland. Og har gravet kartofler op med mine bedsteforældre, og sået ærter, og har gjort og neglene fra helt lille. Så jeg har altid sat meget pris på gode varer, og kendt til forskellen fra en tomat fra supermarkedet og en tomat, man selv har plukket ude i haven. Og så kommer jeg fra en familie, hvor vi altid har drevet egne forretninger, så jeg er ikke særlig god til at være en ansat. Så at gå min egen vej har ligesom altid været ideen. Jeg elsker at yde en service og give folk en oplevelse. Og så er jeg meget fascineret af de gode gamle dage, hvor at man kiggede hinanden i øjnene, når man handlede. Man blev fulgt ud til vognen eller cyklen med sin kurv og sin vare. Og man kunne være i et stressfrit miljø, og stress var ikke en folkesygdom, som den er i dag. Så fik jeg en søn for 2 år siden, og så tænkte jeg, nu er det nu, nu skal der andre boller på suppen, jeg åbner en butik. Så det gjorde jeg. Sejt. Og hvad lavede du inden det? Jamen, der bestyrede jeg nogle restauranter, og lavede alt og ingenting på samme tid. Men primært bestyrede nogle restauranter, som vi havde i min familie. Men jeg har gerne vel ud af branchen i mange år, for det er ikke en særlig sund branche for hverken krop, sind eller sjæl. Og så blev lokalet ledigt. Jeg bor selv lige herhenne. Og min søn går i vuggestue lige herhenne også, så det var bare oplagt. Og så lave noget, jeg kan stå indenfor, hvor at jeg føler virkelig, at jeg har fundet min ting. Jeg elsker at lave det. Jeg synes, det er mega nice. Så hvad er Naturlig Høst for en sted? Naturlig Høst er, som jeg også sagde før, i virkeligheden et ret simpelt setup. Det er en gammeldags gårdbutik og kolonialforretning, hvor du kan handle i et stressfrit miljø og få den service og en sludder over disken. Altså i virkeligheden er det mega simpelt. Så det er så skønt, at der er en kæmpe hype omkring det, men det er virkelig basic. Det er, at du handler og får en god oplevelse og kan købe de varer, du har brug for. Og ikke skal købe 1 kilo kartofler eller 1 kilo tomater, hvis du skal bruge 1 kartoffel. Ikke? Så vi prøver lidt at undgå madspil, vi pakker ikke noget i plastik. Og så det der med, at du kan købe det, du har brug for, når du har brug for det. Hvis du skal bruge 2 bønner, så køber du 2 bønner. Og hvis du skal bruge 1 æble, så køber du 1 æble. Og det er ligesom det der med, at det skal være på dine præmisser som kunder eller besøgende, når du handler. Og jeg egentlig bare skabe nogle positive ringe i vandet og et sted, hvor vi er søde over for hinanden. Det er faktisk det, der er hele ideen bag. Kan du fortælle lidt om de værdier, der ligger bag den tanke, de tanker, du har lagt i at åbne stedet? Altså missionen er jo at nå hen til et sted, hvor at folk på gaden kigger hinanden i øjnene, og man hjælper hinanden af natur og af ren og skær lyst. At jeg vil at have en lille butik, hvor at jeg kan mærke, at folk er sindssygt glade. De står og taler, kunderne taler indbyrdes med hinanden, når de står i kø. Og folk griner, jeg har ondt i kinderne, når jeg kommer hjem. Så hvis jeg kan skabe nogle positive ringe i vandet her, så når folk går ud af butikken og møder nogen på gaden, som de smiler til. Du ved, det er egentlig det, der er hele missionen bag, at vi kan få lov til at handle på vores egne præmisser, at der ikke skal være et kæmpe diktatur omkring de store discount-supermarkeder, der skal bestemme det hele. Og at vi i bund og grund bare kan være søde ved hinanden og gode med naturen. Sådan lidt det, ja. Jeg ved ikke, om det er en naiv drøm eller idé, men det er i hvert fald det, der er drivet bag. At vi skal nå hen til et sted, hvor vi bare er gode ved hinanden. Hvor svært kan det være, ikke? Altså nu er naboen jo Little. Kan du beskrive sådan, hvad er Naturlig Høst for en, altså hvad sælger I, og hvad er det for, du siger at handle? Hvad kan man handle her? Jamen, du kan jo handle alt i økologisk frugt og grønt. Så du kan handle alt fra bønner til radiser til æg. Du kan købe 1 æg, eller du kan købe 10 for 42. Og så kan du købe alle mulige koloniale varer. Altså konserves og fiskekonserves. Og kikærter. Og du kan købe økologiske tørrede frugt og nødder. Og mel fra lammehave. Og
lækre drikke fra Søborgård og honning og mælk på glasflaske og yoghurt og oste og oliven. Så igen, en gammeldags købmandsforretning. Vi handler kun med økologiske mindre landbrug, fordelt på hele landet. Og så, hvad vi ikke kan få i Danmark grundet den korte sæson, handler vi direkte fra nogle mindre spanske landbrug. Så du kan få nogle smadre gode porre, du kan få de her vanvittige artiskokker, jeg lige har fået hjem fra Spanien. Så ting, som du ikke kan få i det gængse supermarked. Du kan selvfølgelig også få en agurk, men min agurk smager bare 1000 gange bedre. Kunderne kommer og siger, Alexandra, er det sådan her en tomat skal smage, eller er det sådan her en agurk skal smage? Det er det. Så det er det, du kan købe alle de frugt og grønt, og så kan du købe de der ekstra varer. Du kan købe en sindssygt god tun på dåse, du kan købe et sort tahin, du kan købe, som sagt, mælk fra Søtofte Skovmejeri på glasflaske. Så du kan i virkeligheden købe det hele, og så kan man vælge at shoppe alt, man vil her. Det har vi nogle kunder, der gør, der handler for 800-1200 kroner per gang. Og så har vi dem, som handler et æg og et æble. Så det er ligesom en butik for alle. Det skulle være ideen i hvert fald, at det skal være et sted, hvor alle kan få lov til at handle. De leverandører, det er, du snakker om. Ja. Altså, hvad er kriterierne for at udvælge dem? Det lyder som om, der er lagt ret meget tanke bag. Altså, for det første er det lidt en kamp at finde de her leverandører. Fordi de små, de danske økologiske landbrug, mange af dem har solgt alt på forhånd. Så hele den sæson, vi kommer ind i, er solgt til restauranter. Eller til privatpersoner, der køber frugt- og grøntkasser på forhånd, men primært restauranter. Og så er der de andre, som gerne vil sælge til supermarkederne. Så du skal købe en palle jordbær, for eksempel. Ikke? Men jeg tager alle ind med kyshånd. Jeg vil handle med alle, hvis de har nogle gode, friske, lækre varer. Så er det egentlig det, og transporten selvfølgelig ikke er for dyr. Ikke? Så er det det, som man kan mødes på en ordentlig pris. Men jeg har snakket med alle. Altså, jeg har fundet alle. De økologiske gårde i hele landet, og jeg har snakket med alle sammen. Det er jeg faktisk sikker på. Hvis der er nogen derude, så ring til mig. Fordi jeg er altid på udkig efter noget nyt. Lige nu er der rigtig mange små delikatessebutikker, der rundt omkring i København lukker. Og jeg tror, at en af grundene er... Nu er det ikke for at træde nogle overtagerne, det håber jeg virkelig ikke, jeg gør. Men det der med, at man vælger, at man skal ligge på sådan en rigtig lille, hyggelig vej. Sådan en slendre vej, man kommer hen om lørdagen. Hvor at... nu er det lørdag, nu skal jeg lige købe nogle lækre oliven. Nej, det skal nemlig ikke kun være om lørdagen, du skal købe de her lækre oliven. Så det der med at ligge et sted, hvor at der er en trafik. Her der går vildt mange mennesker forbi. Der er et supermarked, der er to busstoppesteder. Det er en kæmpe vej, som folk cykler på arbejde til og fra. Så det er ligesom et nemt stop på en normal rute. Fordi det er svært at lære folk nogle nye vaner og nogle nye rutiner. Og det skal man, hvis man godt vil have, at folk skal begynde at handle i sådan en her butik. Så det er bestemt en fordel. Og ligger sådan noget supermarked. Nu ligger vi jo på Amager her. Hvordan har de lokale taget imod det indtil videre? Hvad er din oplevelse? Fuldstændig forrygende. Amerikanerne er de allerskønneste, dejligste mennesker i hele landet. Og folk har taget imod det med åbne arme. Og rig som fattig. Altså alle former for mennesker handler her. Og smiler og er glade og siger, at det har været så længe ventet. Så over al forventning. 7-9-13. For at det holder ved. Men altså indtil videre er de rigtig glade. Og så er vi glade. Og så det der med, at man får sådan en sludder. For det gør du ikke nogen steder. Hvorfor er det vigtigt? Fordi at vi mennesker er sociale væsener. Og i bund og grund er det rigtig rart at blive anerkendt og blive set. Og føle sig lidt vigtig. Og føle, at der er nogen, der gider at tage sig tid til at kigge ind i øjnene. Og lære en at kende. Fordi i den verden, vi lever i dag, der er der fandme ikke nogen, der gider at kigge nogen i øjnene, og der er ikke nogen, der flytter sig på gaden, og næste, alt skal gå hurtigt, alt er upersonligt, halvdelen af dine varer køber du på nettet, du ved, så den der connection og ro, man har ved at få sig en snak og se nogle andre mennesker i øjnene, den tror jeg bare er sindssygt vigtig. Det er en af de ting, som jeg tror ligger bag ved vores succes, hvis man kan kalde det er det der med, at Vi giver os tid til vores kunder. Jeg bruger rigtig lang tid på at prøve at finde noget skønt personale. Det hænger jo ikke på træerne. Men jeg har virkelig fundet de skønneste mennesker, der findes. Så vi kan nemlig godt rådgive, og vi sætter os ind i, hvad er det for nogle produkter. Du kommer også herind og kan spørge ind til, nu skal jeg lave en rigtig dejlig salat, jeg får gæster. Har du en idé? Så har vi 1000 idéer.
Og det er også et krav, hvis man skal arbejde her, det er, at man synes, at det er sjovt at arbejde med frugt og grønt, at det er andet end bare et arbejde. At man har lyst til at snakke med folk omkring, hvad kan man lave, og give dem inspiration og idéer. Så det kan du også her, hvilket du ikke kan i et supermarked, fordi der er det bare næste, ikke? Altså, når man kommer ind her, der sker jo rigtig meget. Kan du ikke beskrive sådan det udtryk og den sådan den oplevelse, du ønsker at skabe, når folk kommer ind i din butik? Jeg er virkelig inspireret af den her tid. Købmandsjakkerne, inde i det køleskab står der mælk på glasflaske. Altså hele den der vibe der, Matador, de gode gamle dage, hestevogn ned ad gaden, mælk på dørtrinnet. Og at der bare buner med friske, lækre varer. Jeg er ikke det største ordensmenneske. Det har jeg aldrig været. Så det bærer butikken måske også en lille smule præg af. Men den måde, kunderne tager imod det, det er, at de siger, at det er heldigvis for det. Så hyggeligt. Ej, hvor er det hyggeligt, der er så mange kasser. Ej, hvor er det fedt. Så det er bare at lave en naturlig butik, hvor at ja, vi har fået varer, så selvfølgelig står der nogle kasser. Og ja, vi går rundt og fylder op og rydder op, mens der er kunder i biksen. Så det er bare et univers, hvor at du kan være den, du er, og du kan handle på dine egne præmisser. Og du skal passe på, at du ikke falder over en kasse med blomkål. Hvad er fremtidsplanerne for Naturlig Høst? Nu ligger jeg her på Amager. Hvad skal der ske? Ideen har hele tiden været at åbne flere butikker. Det er ikke bare for at stå og hygge nykke bag disken. Altså, det gør jeg også, men ideen har også været, at nu skal der ske noget. Ikke? Så det har, planen er at åbne. Nu åbner vi på Østerbro 1. august. Vi har et skønt lokale, vi er i gang med at sætte i stand på Nordre Frihavnsgade. Så det er ligesom butik nummer to. Og så har det været planen at lave en naturlig høstbutik i alle de områder af København, hvor at det giver mening. Så det kan være Sydhavn i det nybyggerområde der, hvor der ikke er en fløjtende fis, men rigtig, rigtig mange mennesker. Det kan være i Nordvest, det kan være på Vesterbro, det kan være på Frederiksberg, det kan være på Bryggen. Altså der er folk fra hele byen, der hiver i os og siger, kom til Østerbro, kom til dut. Så det er planen, men man skal heller ikke lade sig rive med af for hurtigt vokseværk, så vi tager det stille og roligt. Lige nu, der er det jo super lækker sæson i Spanien for nektariner, ferskner og aprikoser og donutferskner. Så her der har vi nogle rigtig, rigtig skønne nektariner. Bum, bum. Og de er virkelig gode og virkelig populære. Og så har vi rigtig dejlige aprikoser. Så det er lige nu en af bestsellerne. Det køber alle bare. Så har vi selvfølgelig vores tomater. Vi har altid været rigtig gode på tomatfronten. Lækre spanske tomater. De danske tomater kommer snart. Men de her, de er sindssygt populære. Vores bøftomater. Og vores æggehjørne. Æggepigen, æggehjørnet. Det er dejlige, dejlige økologiske æg fra fritgående høns. De smager formidabelt. Vi sælger mellem 600 og 800 æg om ugen. Det er fuldstændig, fuldstændig sindssygt. Denne her bandit. Inspirationen, der startede det hele. Mælk på glasflaske. Den sælger sindssygt godt. 45 kroner giver man for den. 5 kroner er pant. Og den kommer fra Søtofte Skovmejeri og smager fuldstændig formidabel. Det er økologisk sødmælk fra danske køer. Hvorfor har det været vigtigt, den der glasflaske? Fordi det er min inspirationskilde til de gode gamle dage og til købmandsforretningerne. Fordi der fik man leveret mælk på glasflaske. Og det er melankoli, og det er god historie, og det er bare dejligt. Så har vi formælksyoghurt fra Hårbøllemejeri også, som også sælger rigtig godt vores yoghurt generelt. Nu er det jo også sæson for de skønne danske varer. Friske salater, høstet og leveret hver onsdag fra Palles Havegård. En sindssygt lækker hovedsalat, dansk øko, det bliver ikke bedre. De har fantastiske danske glaskål, altså de er jo fuldstændig sindssyge. Så sådan nogle, altså, når de danske varer er i sæson, så er det det, der sælger allerbedst. Fordi der er rigtig mange, der gerne vil købe danske varer. Så det er jo heldigt, at de kan det. Og en ting, vi sælger rigtig meget af, som vi har solgt meget af fra starten, og som folk er meget glade for, det er vores økologiske tørrede frugter og nødder. Og nu skal jeg bare lige vise. Så er der for eksempel økologiske hvide morbær. Og der blander man altså bare det, man kunne tænke sig. Og en anden bestseller af vores tørrede frugter og nødder, det er kandiseret
ingefærchunks, de er for sindssyge. Ikke så her, der kan man simpelthen blande økologisk tørrede frugt og nødder, som det passer. Så har vi jo som sagt alle vores koloniale varer, ikke? Og der har vi noget rigtig dejlig pasta, som sælger rigtig godt. Pasta fra Napoli lavet i hånden. Det er vi glade for. Så er vi rigtig glade for vores venner fra Sverige, som laver kålsvart slik, som de har eller havde. Rest in peace i Irma. Så det har vi taget til os. Og vi siger også til vores skønne kunder, at hvis de handlede nogle varer i Irma, som de virkelig er ked af at miste, så skal de sige det til os, fordi så får vi dem. Eller så vil vi forsøge at få dem. Hvordan er det der med at følge sæsonen og vide, hvornår hvad er i høst, eller hvad man siger? Hvordan følger du med i det? Det må da være et stort stykke arbejde. Jamen, det lærer man jo. Og heldigvis, når man handler med gårdene, så sender de en ugentlig liste over, hvad de har nu. Så de lærer lidt en, hvad der er i sæson, ikke? Men selvfølgelig, det skal man jo lære. Jeg er jo ikke en landmand. Det havde jeg ingen anelse om. Jeg havde en idé, ikke? Men man får, du kan altid spørge, hvad har du, hvad bliver høstet nu? Så de holder det heldigvis opdateret, ikke? Så det er derfor, man ved det. Og nu er det bare Danmarks sæson, og det er bare mega fedt. Og nye danske kartofler, og altså danske løg og skalotteløg, og smukke danske rødbeder. Men de koloniale varer kom vi fra, ikke? Jamen, altså det hele, det sælger jo egentlig, men noget, der også er rigtig sjovt, det er denne her. Hvis man godt kan lide Nutella, så har man mødt Nutellas overmand lige her. Økologisk hasselnødcreme fra Italien. Vi er de eneste, der forhandler det her skønne mærke, og det er fuldstændig sindssygt. Så dem sælger vi også mange af. Dem er folk rigtig glade for. Og så selvfølgelig altså mel og servietter, sukkerfri drikke. Det er dog ikke økologisk, det her mærke her. Men dem er vores skønne kunder rigtig, rigtig glade for. Sukkerfri saft. Men det er et gammelt dansk mærke, som har opkaldt deres virksomhed efter en lille by i Spanien, der hedder Servietter. Så de laver spansk inspirerede produkter. En gammel virksomhed, ikke? Jeg er halv spanier, og så jeg har rigtig mange spanske produkter. Spansk salsa brava, spansk aioli med sort hvidløg, økologisk selvfølgelig, spansk romanesco, så alle mulige lækkerier. Og her i Danmark kan vi jo godt lide at døbe alt i døbe, ikke? Så det er vi rigtig glade for, og så er vi rigtig glade for Arroyave, som nok er den allerbedste tun på dåse, Bonito del Norte-tun, så det er lækre tunfiléer i olivenolie på dåse. Det er sindssygt. Og Arroyave også, et af de ældste spanske fiskefangeri, der stadig fanger på gammeldags manér. Muslinger, rigtig gode også. Så fiskekonserve sælger vi en del af, så sælger vi meget tab olivenolie. Altså olivenolie, man selv tapper. Og det er ekstra jomfru olivenolie fra Spanien. Og så køber man en apotekerflaske, så stiller man den her, og så fylder man, indtil man ikke vil have mere. Og når man så er færdig, så tager man en lille prop, og så betaler man for det. Og så kan man komme tilbage med flasken og få 10% på sin genopfyldning. Okay? Bum, så vil jeg ikke have mere. Det der med ikke at have emballage, altså hvorfor det er vigtigt? Jamen altså, det er jo vigtigt, fordi plastik er mega usund for miljøet, og der ligger plastik i alle havene og på alle strandene, og fiskene dør, og skildpadderne dør. Så det er vel i bund og grund, fordi det er sindssygt usundt. Og heldigvis for det, så er det også bare sindssygt sødt at pakke ting i brune papirsposer, som der ligger lige der. Dut. Dejlige brune papirsposer. Så tager man sådan en free of charge, og så pakker man sin vej i det. Det ser sødt ud, det går godt igen med, altså det passer godt ind til stilen og det der gamle, for det gjorde man i gamle dage. Og så bruger vi ikke alt det skide plastik. Inde på hjemmesiden står der det der med at ændre noget, eller sådan sprede nogle ringe i vandet. Altså, hvorfor skal det være vigtigt? Fordi at jeg synes, det er vigtigt, at vi
gør, hvad vi kan, hvor vi kan. Altså, og igen, som vi også snakkede om før, det der med at give folk et smil med på vejen og forsøge at være nogle gode og søde mennesker over for hinanden. Fordi så tror jeg også, at så er det, som du også selv sagde, positivt ringe i vandet. Og hvis vi kunne starte ud med at være gode over for hinanden, og over for vores planet, i bund og grund bare være gode og søde mennesker over for hinanden, så tror jeg bare, at vi kommer sindssygt langt. Og så tror jeg, at alt forfærdelighed kommer til at forsvinde helt af sig selv. Hvis vi husker på, at der også er andre end en selv, og det er okay at give lidt plads, og det er okay, at vi er forskellige, og jamen bare egentlig det, at vi skal være gode ved hinanden, mand. Og med det sagt, vin. Fordi med god vin kommer gode snakke. Vi har vin fra Libravin, som har en vinbutik nede på Parmagade, her på Amager. De har også lige åbnet en anden butik. Og der har vi noget helt, helt fantastisk vin, som vi også tager med til Østerbro. Og man kan for eksempel få brumbær, sorte kirsebær, mynte og masser af syre. Kæmpe bang for the buck. Ikke? Så kan man få brumbær, kamfer og lejerbål til den fadtolerante. Så kan vi få en, der er rimelig rar, rimelig rå. Så du ved, der er sådan nogle gode beskrivelser på de her naturvin, som vi også faktisk sælger en del af. Især torsdag, fredag og lørdag. Rugbrød, rugbrød, rugbrød. Vi er rugbrødens folk, og vi får rugbrød fra Svanekebageren nede ved Amager Strand. Han har også et bageri på Bornholm i Svaneke. Og det får vi frisk mandag, onsdag og torsdag. Og det er et økologisk surdejsrugbrød, som er seriøst det bedste rugbrød i nogensinde har smagt. Men så det sælger vi vildt meget af. Svaneke rugbrød, ikke? Og det er sådan noget, så ved folk, at nu har vi det her rugbrød. Og så kommer de for det. Vi har oliven fra Servetter. De samme, som har vores sukkerfri saftevand, juice. Det er også dem, der laver de her oliven. Så de er rigtig gode. Og så vores dejlige oste. Og da jeg snakkede om mælken på glasflaske før, fra Søtoftes gårdmejeri, så ventede jeg på, at vi skulle herover. Fordi de har altså også en søblå og en søbo ost. Som også er helt vildt populær. Så rigtig mange dejlige oste, mange dejlige oliven, det får vi altså også langet over disken. Så masse oste, og så selvfølgelig, ej at forglemme, Hårbølle Mejeri på Møn, deres brie og deres camembert. Bum bum. Det er snavset. Og deres tomte Møn. De her oste, der er heroppe nu, det er bedst sælger af vores oste. Hvad sælger mest? Altså, hvad for nogle produkter afsætter I flest? Tomater sælger vi sindssygt mange af. Og vi sælger... Når det er lidt koldere, sælger vi rigtig mange rødder og knolde. Nu sælger vi mange nye kartofler, det er jo klart. Men vi sælger i bund og grund rigtig meget af det hele. Vi sælger mange æbler og pærer, fordi vi har 5 for 25. Og så selvfølgelig rigtig, rigtig mange æg. Så jeg vil sige tomater, æg, æbler, pærer. Og vores lækre spanske agurker. Det tror jeg er bestselleren. Vi har også nogle dejlige kasser, som vi sælger. Vi har noget, der hedder Amagerkassen, og noget, der hedder Sej Solo. Og det er sådan en blandet frugt- og grøn kasse fra butikken, som altid har en base af rødder og knolde, nogle løg og nogle æbler og pærer. Og så bestiller man den senest onsdag aften, og så henter man torsdag eller søndag, alt efter hvad man ønsker. Så er der Amagerkassen til 169, hvis man er en lille familie, eller en, der bare spiser meget. Og så har vi Sej Solo til den super seje soloperson til 99 kroner. Ikke hvis man er en. Og hvor meget er det, hvad er det, der er i sådan en kasse? Jamen, der er alt blandet frugt og grønt. Som sagt, der er altid en base af nogle rødder og knolde og nogle løg. Og så i denne her uge, der er der aubergine. Der er en rund squash fra Spanien. Der er et halvt kilo tomater. Der er nogle danske hestebønner. Der er nogle friske forårsløg, du ved. Så der er alt muligt sjov. To agurker. Nogle blå Kongo-kartofler, som farver alt helt blåt. Så det er sådan en god blanding og nye danske kartofler, vil jeg mærke, ikke? Og så er Sej Solo halvdelen af Amagerkassen.
Og så har vi også, vi sælger også hele kasser. Altså vi sælger 4 kilo avocado, vi sælger 2 kilo aprikoser, 2 kilo kirsebær. Så man kan også købe hele kasser. Både via hjemmesiden, men også bare komme ned i butikken. Ikke? Og hvis man har et ønske om noget, man godt kunne bruge, så siger man det, og så fikser vi det. Så vi sælger alt inden for af rammerne. Det her er vores, lad os kalde den for stamkundevæggen, eller stammedlemmer, eller familiemedlemmer. Vi kalder dem noget. Men det er, når man handler her i butikken, så når man handler for 180 kroner, får man et hjerte på en citron. Når man har fyldt den ud med hjerter, får man en bolsjepose, som man kan fylde med økologisk tørrede frugter og nødder, til man skammer sig. Og det gør folk ikke, kan jeg så fortælle jer. For den bliver eddermame fyldt. Men så kan de hænge her, fordi vi ved jo godt alle sammen, man gider ikke at have et stempelkort, for du mister det. Hvem har ikke 20 stempelkort til Barrasso, dengang den eksisterede, ikke? Men så hænger de her, så får de taget et billede med vores polaroidkamera, og så hænger de her. Og når de så har fyldt deres lille kort ud, så kommer de herover, og så venter vi på, at de kommer for at fylde deres bolsjepose, til de skammer sig. Ikke? Og så får de ligesom et nyt stempelkort over. Alexander, hvorfor nu det her med at være så tæt på de lokale, at have de her kort og tage billeder af folk og alt det? Jamen altså, som en sådan, igen, sådan en grund, det tror jeg også godt, man kan mærke nu. Ikke? Ligesom den helt grundlæggende værdi for butikken, det er jo det der med at være lokal og føle sig set og føle sig hørt og føle sig som en, altså som en del af det. Og altså, de synes, det er hyggeligt, vi synes, det er hyggeligt, og det der med ligesom at skabe et fællesskab omkring noget, så det ikke bare er et sted, hvor du går ned og handler og så videre, men et sted, hvor du også, det er sgu hyggeligt at komme herned, ikke? Og ej, prøv at se, så hænger jeg der, og naboer, der kender hinanden, og siger, gud, Christina, hænger du også dernede? Du ved, det er bare hyggeligt. Det er det, og så kan vi jo også godt se, at folk, de handler jo så også for 180, for de vil have et hjerte. Ikke? Så det er jo så også en lille bonus, at de skal lige, så er de nået til 150, og så, ej, 180, og så ender det med, at de køber for måske 250, fordi så skulle de også lige have det her, ikke? Så det virker på alle parametre, ligesom stambodegaen, hvor du har din lille indgraverede plads, når du skal ned og drikke dig din bajser, så kan du hænge her, den sunde bodega.